Nå, åbne, men vi vil gerne være åbne, og vi vil gerne være åbne om fakta. Mm. Vi vil knap så gerne bidrage til spekulationer, specielt hvis vi ikke selv har svaret på dem. Mm. Altså, så er det ikke os, der skal være rygtecentrale. Du bor i Odense. Du har 8 børn. Og så skal du være sportsdirektør i en af de mest populære klubber i landet. Det må være, hvis jeg skulle stå over for at skulle lave 8 børn. For det første synes jeg, det er voldsomt motiverende. Altså, det er jo det, som må være en lærer sportsmands måde at arbejde på, nemlig mod det højst mulige mål. Og i vores land, så er det det, der er det højst mulige mål. Det vil vi have. Det vil vi gå efter. Jeg har ikke endnu tænkt en eneste tanke om, at det var jo ærgerligt at gå opad, i stedet for nedad i omklædningsrummet. Jeg synes, det er en forfriskende og inspirerende måde at skulle udnytte den erfaring, som vi jo alle sammen går og håber op, hvad enten man har stået på den ene eller anden side af skrivebordet. Hvad har du brugt de sidste 9 måneders tid til? Du skulle se min have. Det er ganske imponerende, og jeg er meget bekymret for, hvad der sker med den nu, fordi det er ikke sikkert, at jeg kommer til at tilbringe så meget tid. Det må være, hvis jeg skulle stå over for at skulle lave 8 børn. Vi kan bare kigge på mængden af relikvier, der er her. Det er jo ikke bare en historisk samling. Det er også en stor overbevisning og en samlingspunkt for en hel region af København og vestpå, siger primært. Ikke? Jeg kommer ingen steder i fodbold Danmark, hvor der ikke er nogen, der holder med Brøndby. Det er ligegyldigt, hvor langt mod nordvest i Danmark jeg er, eller sydvest for den sags skyld. Og vi ser det jo også, når vi ser på målingerne, det er, den klub trækker mest opmærksomhed til sig. Enten det er tv-serier eller tilskud, eller sikkert også i hits på nettet. Det er den klub, der har mest bevågenhed, og derfor har vi også rigtig mange forventninger på os. Det må være, hvis jeg skulle stå over for at skulle lave 8 børn. De fleste spillere, de allerede fra utrolig unge alder, og nogle vil også mere for unge alder, bliver stillet i udsigt, at hvis de kan tage 10 på resten med den her badebold nede på stranden, så kan de også komme til udlandet, når de er 17. Og det betyder, at orienteringen går meget den vej. Jamen, jeg synes, når man er i Brøndby, så behøver vi ikke at vente og se, hvad forberedelserne tilbyder, eller hvad der sker hen i løbet af transfervinduet. Der er nødt til at sige, at der er vi så fast i købet, så vi går efter en top 3-budget. Det gør vi også, om vi skal sælge, eller vi skal købe en spiller, og om de andre gør det samme. Jeg tror, jeg nåede at træne cirka 700 spillere indtil nu. Og de fleste af dem har alle sammen ønsket sig at komme til udlandet og spille på store stadions. Så er det jo smukt at få tilbudt muligheden i Danmark, på et af de få stadioner i Danmark, hvor du får lov til at øve dig i det og bevise, at du kan det. Og derfor så er vi jo også attraktive for danske spillere, der har den drøm om at komme til udlandet. For her, i et stadigvæk relativt beskyttet miljø, kan de få en smag af, hvad det er at have pres på sig. Det må være, hvis jeg skulle stå over for at skulle lave 8 børn. Jeg har været i klubber, hvor jeg var meget involveret. Jeg har også været i klubber, hvor de simpelthen har ventet med at ansætte en sportsdirektør til at være væk. Fordi jeg har været vant til at være en del af det arbejde. Og så er jeg klar over, at når timerne skal fordeles, så er det nogle gange, at sportsdirektøren så er endt med kuglepinden og computeren, og endt med fodboldbanen. Så jeg, på trods af de manglende års CV's forskrivning, så synes jeg faktisk, at jeg har brugt 20 år på at være en del af det, og det gør mig ganske rolig. Alt det her administrative, du skal i gang med. Hvor meget har du haft af det som cheftræner? Hvor meget kan du tage med ind fra cheftrænergæringen omkring de her administrative opgaver? Altså om man har brugt Excel-ark. Vi er selvfølgelig sikre, at der er forskel på folk. Det er ikke alle, der er her for at bygge katedraler. Nogle vil bare gerne have en sten at hugge i, og så skal vi sikre, at de får det, og så vi kan placere den der, hvor man skal stå. Det må være, hvis jeg skulle stå over for at skulle lave 8 børn.